Hvad planer du der for? Hvad planer du der for? Hvad? Hvad planer du der for? Hallo? Hvad planer du der for? Ah, hej far. Det er mig. Hej. Hej. Tak. Jeg er tilbage i København, drikker igen. Det er ikke så godt. Ind i damerne, siger nok nært du mig. Nana, jeg savner dig. Som en lappen i brasud, der er så råbbi. Er så råbbat! Slut om det højt! Når jeg vågner om morgenen, så er det med rystesyge og opkast og... Ja. Ved du, er du interesseret i at blive helt alkoholfri? Eller? Ja.